Hår på ryggen. Jeg har hår på hovedet. Jeg har hår på brystet. Jeg har hår mellem benene, under armene, i ansigtet, på fingrene. Jeg har hår på ryggen. Det ligger ned over ryggen. Starter på skuldrene, hvor enkelte hår skiller sig ud ved at krølle og stritte himmelstræbende opad. Det er disse hår, jeg er mest stolt af. Det er mine yndlingshår. Ellers falder pelsen glat og pænt ned over skulderbladene, for ligesom at dele sig ud i 3. 2, der følger en trang til at kaste sig ned over sideflæsket, og en 3, som samler sig i en hvirvel lige under mellemryggen og breder sig ud som en pyramide ned over svangen, for til sidst at bryde ud i den rene hårsommer græspragt over mine kødrunde baller. Ikke alle kender min frisyre på ryggen. Det er noget, jeg for det meste holder for mig selv. Jeg undlader tit at afklæde mig offentligt. Fællesbadning og gruppenøjning er ikke det, jeg mest gør i. Ikke fordi jeg lider af generthed, men fordi jeg ikke kender folks syn på mit hår, og fordi jeg ikke dyrker folks forudsigelige blikretning, når jeg så endelig smider min t-shirt, så hårene rejser sig. I svømmehallens porcelænsbeflisede rumklangseffekt, på sessionens armsvedsduftende underbukseparodi, på strandens solskinsbefængte og mennesketrængslende kropsshow-off, fyldes mine ører med blikke, der med sødme og beundring betror mig et kendskab til faunaens stærkeste væsener, såsom abe, gorilla, orangutang. Men det bedste er dog de kvinder, der elsker at sætte duftspor i min pels.